tøjet rigtig hjertelig velkommen og god aften! Hvor er I smukke, så talte rygterne alligevel sandt, så er det ikke længere bare et luftkastel. Her er virkelig mange mennesker. Der er absurd mange mennesker her, men vi kan måske lige tjekke, om folk, altså de også er i sind, kan man sige, rent lokalt. Giv lige en stor hånd til aftens husband. Stop people, mine damer og herrer! Det her er Anders Randholm, Andersen Madsen, og vi er en slags viseværter i aften. Mest hvis der er noget, der skulle gå galt. Det har vi en forventning om. Jeg har heller ikke fornemmelse af. Men jeg vil lige gerne høre, er der ankommet grønne spejdere til området? Tak for det. Er der ankommet blå spejdere? Er der ankommet nogle grønne pigespejdere? Nogle baptistspejder? Ja, de to, der var kommet der. Nogle fra Sydslesvig? Skræmmende. Også velkommen til jer. I er ikke så mange, kan høre, men I er her. Det er også dejligt. Er her nogen fra Holstebro-området? Perfekt. Er der nogen sorte spejder? Nej, de er der jo ikke. Helt rigtigt, kan man sige. Kære venner, prøv at vi kan lige så godt sige det. Vi har et frygteligt show foran jer og foran os. Og hvis I kunne se det, vi kan se her, så vil I gå amok. Det er virkelig et absurd smuk syn. Der er 35.000 mennesker cirka forsamlet her på det her område lige i øjeblikket. Det er jo ikke bare os danskere. Nej, fordi vi har nemlig også besøg intet mindre end 4500 gæster, om man vil. Internationale spejdere fra mere end 40 lande. Og skal vi ikke give dem en stor hånd, eller fanerne begynder at trække mod scenen? Træk fanerne mod scenen, mine damer og herrer. Lad os byde velkommen til repræsentanter fra de andre lande. Egypten, Israel, Sverige, Rusland, Hongkong, Mexico, Østrig, Uganda, ikke mindst også Schweiz, Grønland, Ukraine er ude, mine damer og herrer. Italien og Taiwan er kommet. Frankrig, også bedre kendt som France. Tunesien, Holland, Tyskland, Tyskland, Færøerne. Og Oman, I tror det er løgn, men det er det ikke. Litauen, Australien, USA, Finland og Norge, Belgien er her. Og Sverige her. Så er der Gambia, Irland og Norge igen. Jeg har nævnt Norge, du har nævnt Norge. Vi har Mexico, Canada, Hviderusland, Estland, Bhutan, England, Bastan og naturligvis også Danmark på aften. Ja, så skal vi se. Og det der nu sker er jo simpelthen, der har vi de danske repræsentanter. Og så har vi, ja nu bliver det meget uddansk. Thank you. Der har vi de skotske repræsentanter. Ja, de amerikanske og Israel, der må venner fra Grønland, mine damer og herrer. Rosinen, men hvilken rosin? Vi er alle sammen med stor hånd, her står de. Og det vi nu gør er at gå i en form for interviewsituation med de mange udlændinge. Bare fordi vi lige lærer hinanden lidt at kende, så kan der være mange, der ikke kan sproget, det taler i Oman. Ja, her Anders og jeg. Ikke, men alligevel vil vi nu, jeg kender engang Omans flag, så nu skal få det forberedt lidt bedre. Man kan jo starte med her og sige, hello and welcome. You are from Oman. Not exactly. Nej, du er fra Norge, men er det korrekt? Det er det. Ja, det er lige en stor hånd til Norge, mine damer og herrer. Vi har Oman herhenne. Oman? Ja. Kan simpelthen... Hello and welcome from Oman. Oh, where are you from? Belarus. Welcome. Hviderusland. Jeg har set dem. Roligt, tag roligt. Ja, men prøv lige at... Hello and welcome to Boy Scouts from Oman. Taiwan. Okay. Prøv lige at... herovre. Hello. Hi, where are you from? Canada. Welcome. Kan vi lige give en hånd til Canada? Og heromme bag i, hvis vi lige... Sorry, can I just... Hello and welcome. Hi, I love Denmark. Perfekt. Det som pige siger er, at hun elsker Danmark. Og jeg skal syne af en parkeringsvagt. Lige præcis. Hun er parkeringsvagt. Jeg kan lige så godt sige, at det er mere til de lokaler, der står op på bakken deroppe. Der kan I godt lige gå ud og smide 25 i parameter og panelerstryk med damer og bestil. Nej, det er jo så roller, der holder dobbelt parkeret. Det fører ingen vegne, men det er meget, meget smukt at se. It's very beautiful to look at. And thank you so much for coming. Og det betyder i højeste grad også, at vi lige skal give alle sammen hånd, for det går lige for alle. Velkommen til alle.
om, lige præcis. Hvad er det, det handler om? Jamen, det handler simpelthen om, Anders, at før lejen, der har der været en casting for... Det er casting i himlens navn. Der har været en casting meget mere voldsom end bare en til X-Factor. Der har været en kamp om at komme med til det, I skal se nu, som har strukket over næsten årtier. Der var plads til 45, mine damer og herrer, i det allerede savnomsvundne spejderkor. Lad os se, hvordan udvælgelsen egentlig foregik. Det er mega fedt at mærke fællesskabet. Jeg elsker at synge, det er bare fedt at spare kammerater sammen med det fællesskab. Jeg er spændt. Meget spændt og nervøs. Jeg tror også, vi bliver rigtig nervøse, når vi skal stå der. Skal vi gå? Jeg elsker at synge, og jeg har også før sunget for større publikum, men det har jeg har været på det 800, så det er virkelig overraskende. Som gåsehud, når vi alle sammen står deroppe og synger, og det der fællesskab, og kunne se folk, der sidder og synger sammen med os. Kære Holstebro, har I lyst til at synge med på en sang? Ja! Det er den officielle lejersang, mine damer og herrer. Den er fremført af Holstebro Balletskole, Spejderkoret og ikke mindst Martin Brygmann. Rygsækkens vægt, den besøvnede knægt, det vækker på hver tog.